Yes, velkommen tilbage. Jeg tror, de der DJ-droner, det er vist kun engelsk. Jeg tror ikke, der er sådan en dansk side. Jeg kan ikke finde det i hvert fald. Det var bare lige for at komme i gang. Men de der DJI-droner, de er så altså super avancerede. De er helt oppe i version 4 nu. Hvor videosignalet rækker altså mellem 15 og 20 km. Det er altså sige, det er altså herfra ind til Rådhuspladsen. Hvis jeg sad et højt sted, så kunne jeg flyve helt ind til København. Man må ikke bare ligge op, fordi der er noget sådan droneregler, man må ikke bare ligge op og flyve over beboede områder, så man kan have det med, når man rejser og sådan noget. Hvis man er udlander, kan man have sådan en lille drone med i rygsækken. Så jeg har kigget på de der droner mange gange. Så de laver sådan noget, der hedder Mini. Det var dem, der lavede DJI Phantom. Jeg skal lige bruge et minut. Hvis der er en masse ting, der skal lige ligge ordentligt, så kan jeg ikke gøre det, fordi jeg er fuldt så træt og tørstig og sådan noget hele tiden. Så altså lige nu med... Lige nu med det liv, jeg har med alt det der gæld, 6-7.000, jeg skal betale hver måned. Jeg har en lav førtidspension, og så skal jeg betale 6-7.000 til kassekredit og retsskat og frivillig forlig og alt muligt. Så jeg har ikke penge. Jeg synes ikke, 4.000 er satte mange penge på sådan en super avanceret drone. Jeg har ikke pengene nu. Eller fordi jeg skal også flytte og sådan ting. Jeg skal også spare penge op, men jeg kan jo kigge på dem. Og årene går jo, så snart er de så version 5 og 6 og 7 og 8 og sådan. Altså mine år og mit liv, de suser bare afsted. Men de har jo så, det er den der Mini Pro. Det er deres nyeste version. Den der vejer 249 gram. Den behøver som ikke et dronebevis. Sådan en der vil det være oplagt. Og køb nu, ved jeg ikke om der er copyright på. Skal jeg have musik af. Det er sådan en lille mini-drone. Man kan have i en rygsæk eller en lomme. Vejer 249 gram. Så rækker den helt. Det er så version 4, og der er rigtig godt videokamera. Man kan bruge det på YouTube. Selv hvis man er ude og vandre en skov, så kan man flyve lidt rundt i sådan en skøvlads. Det gider ikke, du sidder og kloger på deres video lige nu. Så den vejer under 249 gram. Der behøver du ikke at have sådan et dronebevis, men der er stadig regler. Du må ikke flyve over bebygget områder og sådan. Du må ikke flyve over med store forsamlinger af mennesker, for eksempel sportsstadion, fodboldstadion og bilkvarter, masser af hus og motorveje og sådan noget. Så flyver man selvfølgelig heller ikke ind i mennesker og dyr og sådan noget, og heste, køer og sådan noget, holder man sig væk fra sådan noget. Så den kan flyve 34 minutter, en lille halv times tid. Det vil sige, den kan flyve kvarter derudad, og så kvarter tilbage igen. Og de er sådan rimelig avancerede, fordi det er sådan en flyvende computer. Den fortæller selv, hvornår det er tid til at vende om. Den advarer selv. Man kan søge på YouTube. Man kan søge på YouTube det der. DJI 4 Mini Pro. Jeg gider ikke at sidde og... Jeg kan ikke engang, det er fordi jeg er så træt hele tiden. Du ser hele tiden, der er nogle irriterende problemer. Ja, det er ikke mig, der gør det her. Jeg kan ikke få det væk. Jeg prøver at kopiere det der. Fordi jeg har en YouTube åben her, jeg kan blokere. Men jeg skal, det er sådan noget, jeg skal sidde og gøre alene. Fordi så nu popper der reklame hele tiden nogle irriterende ting, der irriterer mig.
Så nu kan jeg ikke nå min, enter key. Man kan ikke trykke på den. Det er sådan helt irriterende problemer der. Det kan jeg så kigge på. Der er sådan begynder guide, hvad den kan. Der er masser af sådan noget på YouTube jo. Masser, der har user guides og hvordan man sætter den op og sådan noget. Så det kan man sidde og glo på. Lad os prøve at komme tilbage. Lad os gå tilbage igen. Så vi har de der DJI Mini, som er deres sidste, og det vil så både være i version 1, 2, 3 og 4. Det er så deres sidste version 4. Version 4. Så er de gamle dage, de her sådan nogle domme, og der er de gamle der. Mini 2. De har også nogen, der hedder Phantom og sådan noget. Jeg ved ikke, hvad jeg skal tid til at sidde og klikke rundt på det. Så lad os gå tilbage igen, fordi jeg kom til at klikke på et eller andet forkert. DJI Mini. Nej, ved du, jeg må tilbage på forsiden. Gå op på forsiden igen der, kom til at klikke ind på et eller andet, og så kigger vi på den der. Det var det, vi skulle kigge på, det der. Så den er oppe i 34 minutter nu, og de er rigtig godt. Der kan se 20 km rækkevidde. 20 km rækkevidde, det er jo helt vildt langt jo. Og det er så, altså det er jo så, hvad du kan flyve herfra. Jeg bor ved ikke 16 km fra Rådhuspladsen. Man kan flyve herfra ind midt ind til Københavns, over Københavns Rådhus, og så flyver man så lang tid og beholder batteriet altså ikke. Så hvis man kender en ven, der bor 20 km væk, hvis man kender en ven, der bor 18, der har et hus 18 km væk, så kan man flyve hen og lande i hans have. Så kan han oplade dronen, og så kan han ringe til dig og sige, at nu dronen er opladt, og så kan den flyve tilbage igen. Det kan man med sådan en der. Du kan lande, hvis du har en ven, der har et hus inden for 20 km, kan du flyve hen og lande i hans have der. Og det var så skåret der nogle år, jamen så er det så 22 km, og så 24 og 25. Den skal nok, men det er jo rigtig, virkelig, det er dem, de bruger nede i Ukraine. Ikke som våben, de bruger dem som rekognoscering, sådan nogle spiondroner, de flyver over fjendens skyttegrav og sådan. Altså, den rækker jo op til 20 km, så du kan jo sidde, du kan sidde 10 km væk fra fronten. Du kan sidde 10 km væk fra frontlinjen, så kan du så række 10 km ind over fjendens. Lige med så lang tid varer det batteri altså ikke. Man kan altså ikke flyve 2x20, man kan ikke flyve 2x20 km på en halv time, det tror jeg ikke. Jeg skulle sige, at man flyver 50 km i timen, så tager det jo nærmest en halv time at flyve 25 km. Så det kan den altså ikke. Jeg kan nok ikke flyve mere end 10-15 km væk. 10-15 km kan man flyve med 40-50 km i timen. Max hastighed. Så fordi den advarer sig selv. Den vil selv advare, når det er tid til at vende om. Så du kan altså ikke flyve den 20 km væk, for så kan du altså ikke komme tilbage igen. Du kan altså ikke flyve 40 km. Så skal den drone, som flyver 60 km i timen, dronen, så flyver den jo så 30 km på en halv time. Jeg tror ikke, den flyver mere end 60-70. Ikke de der, men de der FPV-racerdroner, så de kan altså flyve op til nærmest 200 km i timen. Men de flyver altså kun 10-15-20 minutter. De kan altså ikke flyve en halv time. De flyver altså nogle, de flyver nærmest kun under 10 minutter af de der FPV-droner. Så det, at den kan flyve over en halv time, det er helt vildt langt. Så det er svært, du kan ikke bygge noget sådan selv, der flyver mere end en halv time.
så skal man gøre. Men man kan, der er, det er masser på YouTube, man kan. Der er masser, man kan søge på. Man kan søge på FPV-droner. Søger man på det. Så der er en, der laver sådan en range, hvor langt den kan flyve. Hvor langt den kan flyve, sådan en video der. Så det kan sidde og kloge på det. Så det virker, og det er så version 4 nu. Hvad er det? Lad os lige lukke ned. Så kan den om natten også. Den flyver god til at flyve i solnedgang over sådan en storby, men det må man altså ikke. Man altså pludselig ikke lige at gøre det i København, hvor man bor. Man kan også gøre det, hvis man er ude at rejse. Man kan flyve den over på eksempel havnen i Hamburg. Man kan flyve, hvis man tager til Hamburg, så kan man ligge og flyve rundt i Hamburg havn og kigge og sådan noget. Man kan pludselig ikke lige gøre det, fordi der er altid folk, der vil... De vil så bruge ens video til at anmelde en til politiet, men det er så ikke optaget i Danmark, så. Så det er så bedre, hvis man skal gøre noget, der er sådan nok måske lidt ulovligt, så bedre gøre det ikke i det land, man bor i. Så det er stille, jeg kan ikke anmelde til dansk politi, at jeg har fløjet rundt med en drone i Hamburg havn og så. Hvad de skal gøre ved det, så kan jeg så bare sige, at det er så ikke mig, der er flot. Det er noget video, en anden en, jeg har fået, som jeg kan oplyse, hvem der er så. Så, eller man flyver, tager en rejse til Grækenland, så kan man flyve langs kysten. Så man, altså, man skal ikke begynde at ligge og flyve ned til folks antenner og stå og filme ind af deres vinduer. Hvis der ligger en flot dame på sådan en terrasse der i bikini, en flot dame i bikini, så begynder man ikke at flyve hen og holder dronen i luften og står og filmer hende og sådan noget. Lægger det ud på YouTube, skal man i hvert fald ikke lægge det ud på YouTube sådan noget. Så det er den der, det er faktisk den der har til 34 minutter. Standard batteri. Jeg tror ikke du kan få 20 km, så har man sådan en, der sender der. Og der er ikke, det er jo ikke bare, der er en mulig avanceret waypoints, ting og sager og sådan. Man kan klikke waypoints ind. Cruise control. Der er sensor i, tror jeg. Man kan også få sådan nogle Google-briller. Nej, sådan nogle DJI-briller. Sådan nogle, den er jo super smart, den der. Så koster den, jeg ved ikke, den koster under 4.000 og sådan noget. Så kameraen, de er super gode på. Se, det er den der. Sådan en der, jeg ved ikke, hvad det står i, hvilken slags valuta. Det er 380 pund, og 1 engelsk pund, det er vist 8 kroner, altså 100 pund er 800 kroner, så det er 8,6432, det vil sige, det er så under 3, men det er så ikke, det er så uden dansk moms, så det er jo ikke prisen i Danmark. Så det er jo faktisk kun nærmest, det er 3.500, lidt over 3.000, 3.500 og sådan. Det er ikke særlig mange penge, synes jeg. Lad os lige lukke den ned. Nej, så er det de der DJI. Lad os gå hen op på forsiden igen. Mavic Pro. Nej, det er det der Osmo Action, det er det der videokamera, jeg godt vil købe. Jeg har også, og det er det der filmer med, det hedder en Pocket nummer 1. Det er deres nyeste Osmo Action nummer 4. Det der 160 minutter 6, tror det er 2,5 timer eller sådan. Så skal fat i sådan et kamera.
Og det er også vandtæt og sådan noget. Ned til 18, men jeg tror ikke, man skal begynde at svømme rundt. Der skal man sådan et specielt hus. Så den er oppe i en version 4 nu. Jeg har version 1. Og det her, det er en pocket nummer 1. Man kan putte den på mountainbike, cykelstyr og sådan noget. Så jeg har jo en økonomi, der er helt ødelagt, ja. Så de laver nogle rigtig gode ting.